Jeg vil ønske, jeg gik på Sosu-skolen i Randers. Hej Jakob, vil du have en gulerod? Nå, hej. Jo, det vil jeg da gerne. Så her, værsgo. Der kom du Ja, lige. tak. honning op i det træ. Og hop, og hop, og hop, og hop. Hvad laver I her? Vi skal hjælpe dig med at komme til Sosu-skolen, Jakob. Skal I? Ja. Ej, hvor er jeg glad. Kom, lad os gå nu. Okay. Hvad vej? Følg efter mig. Og hop, og hop, okay. og hop, og hop. Kom. Hvad vil du på Sosu-skolen, Jakob? Ja, hvad vil du egentlig på Sosu-skolen, Jakob? Jeg synes bare, der er rigtig, rigtig flot, og så er nogle rigtig søde mennesker derovre. Så det er sådan lidt det. Og der er også pav. Det vil jeg gerne gå på. Pav, er det noget, man kan spise? Det ved jeg ikke helt. Jeg tror, det er noget, der hedder en uddannelse. Men der er mange gode gemmesteder på Sosu-skolen. Ja, Jeg tror, jeg kan faktisk. gemme mig mange steder. Jeg kan hoppe. Må vi følge med derhen? Okay, jo, kom. Jo, er det den her vej? Ja. Okay. Start. Ej, Pas nu på, at vi ikke falder i vandet her. Ja. Er det bare lige over broen? Hvor er Peter henne? hey, Peter. Vi mangler Peter Plys. Han gik hjem, og han har ondt i maven. Han er hjemme og spise noget mere honning. Ja, det er... Og hop, Nå, okay. og hop, og hop, og hop, Ja, og vi skal hop, gå ved den her vej. Kom. og hop. Nej, Så. det er Jakob, Sosu-skolen. Ej. Hej, Jakob. Velkommen til Hej. Sosu-skolen. Mange tak. Skal du gå her? Det vil jeg meget gerne. Kan jeg det? Jui! velkommen, Jakob. Og du har alle dine venner med fra 100 meter skoven. Der er både en Inka og så er der alle de andre også. Vil du have en gulerod? Og hop, og hop, og hop, og hop. Ja, Så er du blevet optaget. Ej. Ej, men jeg kan gemme mig her. Ja, det tror jeg godt, du kan. Det vi kan blive. Ja, så. Skal vi ikke alle sammen synge en sang? Lad os tage hjem til 100 meter skoven. Nå, okay. Og hop, og hop, og Hvad hop. skal vi Vi synge? skal hjem til Plys. Jamen, jeg bliver her. Nu. Så. Fordi nu går jeg jo her. Okay? Dagen den er ved at være gået. Jeg tager din lille hånd i min og putter dig under dynen og lægger min kind mod din. Jeg siger et lille godnat. Du lukker dine øjne i. Jeg sender dig ind i drømmeland, for dagen den er nu forbi. Bliver siddende ved din seng og nænner ikke at gå igen. Et forsigtigt kys på din pande. Du er mit et og alt. Og jeg vil gøre alt jeg kan, så du føler dig så tryg. At hjælpe dig gennem livet. Intet skal gøre dig ondt. Jeg elsker dig op til himlen, hele vejen tilbage igen. Du er det bedste, der skete for mig. Jeg ved, at du er glad i dine drømme, for det er dit eventyr. Du leger rundt på enge så grønne. Dagen den har været lang. En masse ting har du lært. Mange nye indtryk. Jeg ved, at det er svært. Alligevel er du altid glad og smiler hele tiden. Du fylder hele
Ja, Rima.